Første spørgsmål. Skal man have dansk pas for at være dansk? Ja. Skal man kunne tale dansk for at være dansker? Ja. Kan man støtte tanken om et muslimsk kalifat og være dansk? Nej, det mener jeg ikke. Kan man nægte at lade sine børn spise frikadeller i børnehaven på grund af religion og være dansk? Ja. Kan man nægte at give hånd til kvinder og være dansk? Nej. Kan man bære burka og være dansk? Ja, men. Ej, det gik godt med jer, nej, indtil da. Du har været dygtig. Kan man bære tørklæde og være dansk? Ja, men... Kan man bede til Allah fem gange i døgnet og være dansk? Ja. Kan man gå på muslims friskole, passe sine lektier, gøre alt det, du beder om, men ikke have nogen danske venner og alligevel være dansk? Ja, men... Hvis man har dansk pas og har boet i landet i 22 år, men ikke taler dansk og aldrig har haft et job, er man så dansk? Så Burde man ikke have været det. Men er man dansk? Ja, det er man jo juridisk set. Men i din definition, du har jo sådan set, i aften bestemmer du alt. Ja, men, øh, men, men altså helt alt, det er jo noget af det, jeg synes, der er et kæmpe stort problem. Det vender vi tilbage til. Kan man holde med Tyrkiet i en fodboldlandskamp mod Danmark og så være dansk? <laughs> Au. <laughs> Den sved. <laughs> Den sved rigtig meget. Ja, men det kan man godt. Det kan man godt.